Vi skal se på det talsystem, som de gamle babylonere brugte cirka 2000 år før Kristus. Det er et positionssystem, ligesom det vi selv bruger. Så det vil sige, det er opdelt i grupper af cifre, ligesom vi selv bruger titalssystemet, hvor vi har 1'er og 10'er og 100'er. Så har man også her grupper af tal. Det er ikke et titalssystem, men det er et 60-talssystem. Så det vil sige, at i hver gruppe skal man går cifrene her, de går også sådan set op til 59 til og med, ligesom de hos os går op til 9. Men her kan hver enkelt cifre gå op til 59. Så det første cifre her, eller det som vi vil læse som etterne her, det kan altså gå op til 59. Den næste gruppe her kan så gå op til 59 også. Hvordan skal det så forstås? Jamen lad os lige prøve at starte med at læse tallet her først. Så vi læser det altså, ligesom vi selv gør, etterne her og 60'erne her, og så den næste gruppe her. Vi går lige tilbage til, hvordan det er skruet sammen. Så det første tal her, der er altså der er 6 ettere her, og så er der 3 tiere, så det må betyde 36. Her er der 3 ettere, så det må betyde 3. Og her er der 1 tier, så det må betyde 10. Så hvordan skal det så forstås? Jamen altså, det skal forstås sådan, at man jo har, kan man sige, etterne her, og der kan være op til 59 ettere. Så har vi 60'erne her, og der kan altså også være op til 59 60'ere. Og så har vi 60 i anden her, så det vil sige 3600'erne. Så der vil være et vist antal ettere, og et vist antal 60'ere, og et vist antal 3600'ere. Og det er sådan, det skal forstås. Så hvor mange ettere er der? Ja, der er jo de 36 der, så der er 36 gange 1. Så det er dem, vi har der. Så er der 3 60'ere, det kan vi se her. Og så endelig er der 10, kan man sige 60 i anden år. Og 60 i anden, det giver jo 3600. For at finde tallet i vores decimaltalssystem, jamen så skal vi simpelthen lægge de her 3 tal sammen her. Og hvis man gør det, så får man 36.054. Så tallet 10, 3, 36 skrevet på det sexagesimale system, det svarer altså til vores tal 36.054.